Det, mine damer og herrer, det er muslimernes hellige bog. Jeg er Rasmus Paludan, frihedens soldat, de svages beskytter, samfundets vogter, danernes lys, sjælefredens kilde, Nordens håb, sandhedens sendebud, fredens skaber og partiet for stram kurs. Det er den bog, som Rasmus Homudan prøvede at brænde uden held. Vi var med Guds vilje i stand til at få den taget fra hans hånd. Se hvor smukt det er svært. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Idiot! Idiot! Hallo! Slapper du kraften af! Danmark for danskere. Fuck din mor, mand! Det er ikke Danmark, det er Perkerland. Det er Perkerland! Ja, altså hvorfor skal jeg tilføje noget, at vi selv forklarer, hvad det forholder sig? For nogen hertil, hvor man kan sige på forhånd, at de kommer... Jeg vil afslutte med at kaste en finger op i vejret. Takbir! Allahu Akbar! Så jeg står nu på Blågårds Plads i København på Nørrebro, en bydel, som har været hærget af bandekrig mellem blandt andet Loyal to Familia og Brothers. Og derfor er det jo selvfølgelig vigtigt at komme her, men demonstrationen i dag skulle faktisk være foregået i Mjølnerparken. Midlertidigt har Københavns politi i samarbejde med PET og andre besluttet, at det kan ikke lade sig gøre. Og derfor så måtte jeg vælge et andet sted, og jeg valgte så Blågårds Plads, fordi det skulle være højborgen for Loyal to Familia. Jeg tror nu, at højborgen for Loyal to Familia PT er Vestre Fængsel og Nyborg Statsfængsel, fordi langt de fleste kriminelle samfundstabere i Loyal to Familia sidder inde. Men det ændrer ikke på, at dagens tema er sådan set hverken LTF eller Brothers. Nej, dagens tema er Omar El-Hussein, denne søn af en luder, denne klamme terroristiske morder, som myrdede 2 uskyldige mennesker, Finn Nørgaard og Dan Uzan, i februar 2015 under terrorangrebet i København og mod Krudttønden og mod synagogen, og også sårede 5 politifolk. Så det er mod den forfærdelige, klamme, onde morder, at vi demonstrerer. Terroristen Omar El-Hussein skal knægtes til evig skam. Over ham vil vi også spille 5-koran og brænde den store lutherbog Koranen af. Alt sammen nødvendigt på vejen mod et endelige mål for Danmarks overlevelse, og Danmarks overlevelse vil vi opnå, og når vi har opnået det, vil vi have opnået vores endelige mål, som vi nu vil minde om ved at vise V-tegnet og ytre sejr. Altså, vi kan jo bare spille nu, for der er ikke nogen, der debatterer med lige nu, så kan vi bare spille 5-2-koran. Så sætter jeg Jeg gør det. Jeg lå ompakningen blive på, fordi jeg tænkte, så går den... Ja, mindre i stykker. Ja, nemlig. Det er meget smart. Jamen, det er jo også en stor luderbog, jo. Run. Rasmus Paludan, ikke? Det er rigtigt. Ja. Jeg er glad for, at du udtaler mit efternavn rigtigt. Er det rigtigt? Gør det? Paludan, ja. Paludan. Ja. Hvad er du for en?
Ja, jeg er jo mange ting. Jeg plejer at sige, at jeg er frihedens soldat, de svages beskytter, samfundets vogter, danernes ly, sjælefredens kilde, Nordens håb og partileder for stram kurs. Hvad vil du gøre med de her kriminelle samfundstaber, som du omtaler? Jamen, dem vil jeg gerne sende hjem. Hvad med HA'erne? Hvor vil du sende dem her? I fængsel. Jamen, hvis de har en plettet straffeattest, og du, som du selv siger, de gavner ikke samfundet, de vil ikke samfundet, de bidrager ikke til samfundet. Men i det omfang, de er danskere, så har de nogle andre rettigheder. Har de så en green card til, at de nej, så de har ikke noget green card, men hvor vil du sende danske statsborgere hen? Altså, det er ret svært. Har vi ikke en masse øer i Danmark? Men man kan sige, at HA'erne sidder i stort omfang på hashmarkedet. Så legaliserer... Nej, det gør jeg ikke. Har du prøvet? Ja, eller det ved jeg sgu ikke, man kan sige. Jeg har spist en hashkage. Har du spist en hashkage? Ja, men det var også ulækker. Det var, at jeg har aldrig rigtig lært at inhalere. Så derfor er det meget svært for mig at ryge hash, altså at ryge en joint, ikke? Men jeg tror, at MDMA er formentlig my drug of choice, hvis det skulle være. Ja. Fordi det er jo sådan noget med at være kærlig over for hinanden og sådan noget. Ja. Så det kunne du godt, hvis det var? Hvis det var. Noget af det eneste, man overhovedet kan kaste i hovedet på danskere, der siger, at de 700.000 muslimer skal rejse hjem, det er, at der også er problemer med bander i Danmark, og det er så HA-banditter, som man kan nævne. Ud af de 700.000, der mener du, der er 200.000 af dem, der er gode nok til at blive boende? Overhovedet ikke, fordi de 700.000... Skal man så være præmiepakker? Her, de 700.000, det er muslimer, og dem er der formentlig ikke den eneste, som er gode nok til at blive boende. Jo, måske Nasser Carter, kan man sige. Ikke? Kan du godt lide at være mysterisk? Mysterisk? Altså, kan du godt lide at være sådan mysterious? Mysterious? Det tror jeg egentlig godt, jeg kan nogle gange. Kan du huske Peter Andre? Jeg kan huske ABBA. Det er jo mere ABBA, jeg godt kan lide. Okay. Er det sådan noget musik, du hører? Blandt andet. Jeg hører hvad er ABBA? You are the dancing queen, young and sweet, only 17. Film hende der. Film hende. Hold din kæft! Er du dum? Idiot! Altså i hvert fald taler jeg ordentligt dansk. Idiot! Hold din kæft, og kan snakke med mine profet Muhammad! Du er dyr! Du er dum! Hold din kæft! Nej, jeg er overhovedet ikke dum. Jeg er meget klog. Du er ikke klog! Du er dum! Du er hund! Du er gris! Stor gris! Du er stor gris! Du er stor gris! Du er som shaitan! Sandheden kommer ud om. Du ligner som ham! Du ligner som ham! Men du ligner som ham! Hun har aldrig lært at tale dansk, og det er det klasse eksempel på den type tabere, som vi skal have ud af Danmark. En person, der ikke kan fungere i samfundet, der ikke kan lære at tale dansk, som ikke bidrager på nogen måde, og det er jo de ting, som ligesom er vigtige. Kan man tale sproget? Kan man bidrage til samfundet? Kan man ikke det, så skal man skride hjem. Og faktum er jo, at jeg har haft et eksempel på en person, som simpelthen ikke, og så se, hvor hun råber og ser. Hun er...